Bonjour. Ja. Hvad? Ja. Nej, det har jeg ikke. Det er lige det. Ja. Ej, hils på ham, gør. Bare gå der ned af hele. Jeg får godt. Ja. Hej. Det ved jeg ikke. Synes du ikke? Nej, det generer mig ikke. Køn fyr, han har øjenbryn helt ned på næsen. Og han meget smilende, ikke? Jo, jo, men de men er se, så... de har jo fjernsyn og... Ja, Han er sidelagt. A number for men. Oh. A number. Oh. Because I look like too tired. Have you internet here? No, we have no internet. Okay. But in the place here you have a TV? Yes, TV. You have the TVs here and the radio. Jeg tænkte, du tror ikke, vi skal køre samme vej tilbage. Okay.